Ja, altså mit spørgsmål det bygger meget på, ikke så meget med uddannelse, men mere på det danske arbejdsmarked. Vi ser i stigende grad en forøgelse af folk på overførselsindkomster og folk, der er offentlige ansatte, hvorimod vi over de sidste 30 år har set, altså der kommer færre private ansatte. Synes du ikke, det er sådan bekymrende, at man har færre til at trække et større læs, og hvis du gør det, så synes at det var helt hul i hovedet at indføre en nulvækst i den offentlige sektor? Jeg må lige starte med at sige, at jeg skal også svare på de spørgsmål. Mit ærne her i dag er ikke som at prøve at være partipolitisk, og derfor skal jeg forsøge at undgå at blive det. Så jeg svarer lidt rundt på de spørgsmål. Men for at svare på det, der ligesom er kerne i de spørgsmål, i hvert fald når man sådan tager en politisk debat, så er det nulvækst eller minus nulvækst. Når jeg tror på, at det er klogt, at der er vækst i et samfund, så er det fordi, at der hele tiden sker noget nyt. For eksempel så får vi i øjeblikket, der er jo rigtig glædeligt, flere og flere ældre, men også flere og flere ældre, som er over 80, og dermed ved vi, at de i forhold til at trække på sygehusudgifter osv., der koster det noget. Vi ved for eksempel sådan noget som medicin, der bliver opfundet mere og mere medicin, som er rigtig godt, som betyder, at folk der havde det rigtig dårligt, de nu kan få det bedre, men det er rasende dyrt. Vi har nogle ungdomsuddannelser, som vi gerne vil gøre rigtig gode. Og så kan jeg blive ved med at nævne, der er en hel række ting, og der skal bare, det har aldrig været sådan, at vi har været i nulvækst eller minusvækst i en årrække. Vi har hele tiden udviklet de her samfund, som vi er i, og det vil jeg sådan set gerne arbejde for, at vi fortsat kan være. Det er jo sådan en mere politiske del af dit spørgsmål. Så der kommer en diskussion om nulvækst eller vækst, hvor jeg bekender mig til, at jeg tror, det er vigtigt for, at vi fortsat har et godt stabilt velfærdssamfund, at der er en vis form for vækst, fordi udfordringen hele tiden bliver ved med at være der. Så vil jeg sige, det der offentlig kontra privat. Den her regering har gennemført i øvrigt i meget, meget bredt samarbejde med stort set alle partier i Folketinget to vækstplaner, som har været målrettet i forhold til det private arbejdsmarked. Og det, jeg ligesom hører de spørgsmål, det er, at hvis vi ikke har et privat arbejdsmarked, som skaffer noget valutaindtægter med arbejde, så går det helt galt. Det er I med dig i. Men jeg vil også godt sige, at en af argumenterne, for eksempel, når det er, at internationale virksomheder siger, at vi skal placere sin Nordeuropa et eller andet sted, så kan man sige, at hvis man kigger kun på lønomkostninger og omkostninger i det hele taget, så er der aldrig nogen, der vil placere sig i Danmark, Norge og Sverige. Men det er der så faktisk nogen, der gør. Og det er jo blandt andet fordi, at de kan se, at vi har en offentlig sektor her, som er med til at skabe orden i hverdagen, med til, at deres medarbejderes børn kan blive passet, blive undervist. Hvis du bliver syg, så står du altså ikke og skal have en stor forsikring, så bliver du behandlet. Så jeg mener ikke, man kan sige på den måde, at det private og den offentlige sektor er hinandens modstykke. Jeg tror faktisk, det er hinandens forudsætninger. Altså, nogle af de virksomheder, som vi skal ud og arbejde i, har rigtig meget brug for, at de kan indføre ny teknologi for at klare sig konkurrencen. Når de skal indføre ny teknologi, har de brug for at kunne få efteruddannet deres medarbejdere. Det kan de ikke altid, og meget ofte kan de ikke sætte klart. Så har de brug for, at der er nogen som Lødmark eller andre institutioner, som kan sørge for, at der er nogle efteruddannelsesmuligheder. Det, der er min pointe her, det er, jeg tror ikke, man skal lave en falsk skel imellem, at den ene er god og den anden er dårlig. Jeg tror faktisk, at når de nordiske velfærdsmodeller og Danmark har klaret sig så godt, som vi har i så mange år, ved den ene krise efter den anden, så er det faktisk fordi, at vi har formået at samarbejde imellem den private og den offentlige sektor. Bundlæggende i forhold til spørgsmålet er, hvis vi ikke har en stor og velfungerende privatsektor, som producerer nogle varer og sælger dem i udlandet, så har vi heller ikke velfærd i Danmark, og derfor har vi også lavet en vækstpakke. Undskyld et langt svar på de spørgsmål, men det var både et meget skarpt politisk spørgsmål, og så var det også et spørgsmål, som havde noget bredt i sig. Jeg skal prøve at gøre det kortere for de andre spørgsmål.